Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag har jeg sammenlagt en masse klip fra den gang jeg var til noget VUKF Karate VM i Malmø. Så nyd video. Can you get this organized? Okay, nu kommer min kata. Jeg ved godt, det var ikke det bedste, det ved jeg godt, men jeg gjorde mit bedste. Jeg synes, den var god. Det synes dommerne åbenbart ikke, men jeg synes, den var god. Og så kommer min kumite, hvor jeg godt ved, at det var ikke det bedste, jeg gjorde. Fordi jeg tabte rimelig stort. Men igen, jeg gjorde også lidt mit bedste. Der synes jeg faktisk godt, at jeg kunne have gjort det lidt bedre. Men jeg gjorde mit bedste. Så ja, det var fint nok. Ej! Godt, Axel. Ej. Axel var der bedre. Og nu kommer der lige en sammensætning af de billeder, jeg fik fra den tur.